Den er startet. Hallo. Hallo. Det er mig, den bedste spiller i Danmark. Og I tænker nok, jeg skal have bevis, at du er den bedste spiller. Okay, så viser jeg dig det. Se alle mine wins. 5.665. Prøv at se alle mine. Præcis, mand. Gud er på vores hold. Og nu skal jeg vise jer, hvordan man bliver en rigtig mand. Jonas, vi skal begge stå sådan, så vi laver thumbnail. Hvordan gør man? Ja. Sådan, Ja. thumbnail. Okay. Er du klar? Ja, nu kommer de til at se, hvordan man rigtigt spiller Fortnite. 3, 2, 1, go! Oh ja, bitch! Oh, poof! Boom! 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 Oh shit! Oh, kaboom, bitch! Du blev lige... Nej! Shit! Det er den bedste person, Danmark kan gøre. Kun ham. Du troede, du var god, men vent her, du ser mig skyde laserpenis. Ja, laserpenis. Og jeg vil lige sige, den her video, den er sponsoreret af Raid Shadow Legends. De har faktisk en pistol til vores hoved, og vi er kidnappet. Hvis den her video ikke... Hvis det spil ikke får 1 million downloads i den næste måned, så dør vi i morgen. Så download Raid Shadow Legends. Det her, det er hvad man kalder en rigtig gudsdomsspiller. Kun rigtige guder som Johannes kan lave metal. Det koster 5.000 kroner at lave et stykke metal i Fortnite. Og nu skal jeg vise jer, hvordan en rigtig mand gør det. Ja! Boom! Er du klar? Er du klar? Nu skal jeg vise jer, hvordan du bliver en rigtig terrorist. Nu skal jeg vise jer, hvordan man... Bitch! Tror du kan dræbe Al-Qaida? Leder! Hvad? Nej! Ja, fordi jeg er del af Al-Qaida. Jeg er så Al-Qaida-menneske, at jeg har en bombe-emote. Men lad mig lige vise jer min bombe-emote. Boom! Og vent, lad mig lige vise den igen. Boom! Og vent, igen. Boom! Ja, Al-Qaida! Al-Qaida. Okay, hvem vinder lige nu? Hvem har den fleste pointe? Det har BBC. Nå, fordi jeg er Danmarks bedste spiller. Hurra! Danmarks bedste spiller. Jeg tror Danmarks længste spiller. Bitch. Men du tror, du kan klare mig? Men nej, ingen kan slå min tårn. Jeg er den hurtigste tårnbygger i universet. Nej. Al-Qaida er tilbage. For at vise jer, hvor god jeg er til at bygge tårn, så viser jeg dig lige den bedste tårnbygning i universet. Osama Bin Laden kan ikke engang ødelægge det her tårn. Han ødelæggede 9/11 tårn. Men han kan ikke ødelægge min tårn, fordi jeg er så god til at lave Fortnite tårn. Bitch! Boom! Ikke engang Osama Bin Laden kan lave det. Du tror, du kan slå mig ihjel, men nej. Jeg er... Det kan du snydleder. Hvordan skyder man? Boom! Boom! Nej! Du den op fra slap! Du er ikke klar til min sniper, Hjalte. Du er ikke klar til min sniper. Boom! Boom! Men det her, det er faktisk ikke en sniper.
Jeg kender kun ét eneste ting at gøre, hvis det her ikke er en sniper. Dø! Og det er sådan, man begår selvmord. Optisk-illusion! Jeg døde faktisk ikke! Jeg er altid god til det her spil. Jeg kan lave optisk-illusioner, så du ikke engang ved, om jeg dør eller ej. Fordi jeg dør aldrig. Jeg dør aldrig. Alle de gange. Og en trampolin. Den her trampolin ligner en... Den her trampolin er så kraftig, at den har en RGB-effekt. De er ligesom kontaktlinser. De lyser, men de lyser op. Jeg skudte dig! Nej! Ikke engang Ninja fra Fortnite kunne gøre det pis. Ninja går på min skole. Min Fortnite-skole. Ninja er min lærer. Han var ham, der opfordrede mig. Han lærte mig at spille Fortnite. Men han blev misundelig, når jeg blev bedre end ham. Fordi jeg er Danmarks konge. Boom, boom. Og faktisk, Ninja er min far også. Faktisk, nej. Ninja, han arbejder på et atomkraftværk, som jeg også arbejder på. Han er min manager. Nej. Boom, boom. Kamp. Boom. Du døde kaktusmanden. Tænk at få en kaktus op i fisken. Oh my god, ikke engang Osama Bin Laden kunne gøre det, som jeg kan. Men er du klar? Du tror, jeg er den bedste, og boom! Nej! Han ramte ikke et skud, men jeg ramte alle mine skud, alle mine 10.000 skud. Og jeg er så god, at jeg kan ramme alle skud. 360 no scope! Jeg mister kontrol. Jeg er kontrol ud over min super awesome ultra magnet skill. Kaboom! Hvis I vil se, hvor god jeg er blevet, kom her, Hjalte. Så skal jeg vise jer, at jeg er den bedste. Jeg har faktisk været på Fortnite siden sæson 1, chapter 1. Lad mig lige vise jer en emote fra sæson 1, den allerførste. Se, den her, den er jo fra sæson 1 af den af. Så derfor, se, ja, hej Hitler, hej mig. Boom, boom, boom. Okay, nu den her video slutter, jeg vandt. Nu skal vi lige få en thumbnail. Vi skal få en thumbnail af alle mine wins. Screenshot det her, eller dine forældre dør. 10 milliarder win! Okay.